Det her, det er en kort introduktionsvideo til Copenhagen Project, Enghavevej 80C, 3. sal. For at vende, der kunne tænkes at være interessanter i det her sted. Man kunne forestille sig mennesker, som på den ene eller den anden måde anser sig selv som værende en del af undergrunden. Eller aspirerer til at blive. Det er T-rummet, vi forlader nu. Det intensive tilhører en mødelokale. Ja, det er lidt råt. Og lidt cool. Tænk, Sommersby står udrukne her. Det må være kreativt engagerede mennesker, som arbejder her. Fakt elevator. Og en byen. Coming project. Complete.